Hey, hi Arie. Ja, jeg vil gerne udlede en formel for fremskrivningsfaktoren for den eksponentielle udvikling, der går igennem de generelle punkter x1, y1 og x2, y2. Og så skal vi også udlede formlen for skæringen i y-aksen, og vi også bare kan kalde for b. Her er det jo langt. Y. Vi kender vores dejlige formel, der hedder y er lige med b gange a i x'te. Vi vil så, for at finde frem til vores endelige formel, plukke noget teori ind og kalde. Først har vi y1 er lige med b gange a løftet i x1. Og det samme gælder for, at y2 er lige med b gange a løftet i x2. Vi tager så de to udtryk, eller formler, eller eksempler, hvad vi vil kalde det, og dividerer dem med hinanden. Og vi dividerer det sådan, at vi siger y2 divideret med y1, eller y2 over y1, kan man også kalde den, er lige med b gange a løftet i x2, er lige med, altså divideret med b, men hvad sagde jeg? y2 over y1 er lige med b gange a løftet i x2 over b gange a løftet i x1. Lige trække vejret. Vi kan så reducere den ligning, og den vil jeg fjerne b'et, og ja, så ved vi det her med nævner tæller, man kan trække fra hinanden, at y2 over y1 er jo egentlig bare det samme som a løftet i x2 minus x1. Altså vi trækker dem bare fra hinanden, nævner tæller. Vi reducerer den endnu mere ved at bare hive. Man kan ikke markere den her. Den her del er lige markeret med musen. Den her, altså den a, det a er løftet i x2 minus x1 om på den anden side af lighedsternet, eller trækker fra på begge sider, det kan man ikke sige i den her sammenhæng. Men altså, vi hiver om på den anden side, og så skal vi, i stedet for at løfte, så skal vi tage roden af det. Og nu gør vi det, at vi tager. Okay, nu kommer den. x2 minus x1 ønnedelen af y2 divideret med y1 er så lige med a. Og denne formel skulle man forhåbentlig meget gerne kunne bruge altid næsten med eksponentielle udviklinger. Vi skal også finde b, og finde b det er egentlig røvnemt, når man har a. Det gælder, at b det er lige med y1 divideret med a løftet i x1. Det samme med y2 divideret med a løftet i x2. Bravo. Tak for. Skal lige, jeg kan ikke finde ud af at lukke det her program ned, når jeg først har brugt det.